Vi lukker det ud. Så, nu kommer du. Så, nu kan du godt komme ud. Carsten, vi savner dig. Kommer du ikke ud? Kæft, jeg rød ned på det, jeg skal lige grave ned. Ej, for det. Kusten. Jeg har fat i ned, Carsten. Ikke hvad jeg havde brugt. Jeg tror, han er død. Carsten? Hvis du ikke siger noget, Carsten, så kommer du ikke ud. Fedt. Jeg tror, du kender det. Han skal blive syge. Der er ikke sådan noget dødspand nu. Det er ikke fedt. Nej. Lem kommer så i morgen, og så havde han den. Okay. Tag den så. Det er jo, ja, hun kunne komme med i skabet med ham, jo, så kunne vi have noget rigtig god fiction. Åh, det er jo rigtig pisse. Ja, vi pisser igen her. Vi pisser igen her. Kan du ikke sidst? Du må ikke prikke noget skarpt igennem, så bløder jeg. Kan du se ud her, Karl? Han er død. Jeg tror, han snyder os. Det er så ånden, ja. En af det. Jeg kunne høre det. Jeg bruger den på telefonen. Han snyder bare. Det var sgu sjovt. Ej, det er ham værre. Ej, så ud. Hvordan var det? Fortæl dig om det. Hvordan var det? Jeg reserverede op til 3-5 Møder du? Ej. Ja. Hvor lang tid tog det? 2 minutter første omgang. 3 den anden. Okay. Det lyder sgu godt, det må Hvem gav du tankerne, da du gjorde det? Ja, men jeg vil gerne sige for det første, tak til Ragnar Friborg. Det er hun sikkert glad for. det må vi kommentere. Det lyder rigtig godt. Hvem mere? Og hvad er det, hun hedder? Elisabeth. Vi slukker. Hun har gjort det meget for mig med, eller gennem tiden. Der er ikke det sted, hun ikke har været. Altså, Ragnar, der 2 minutter. Elisabeth, der var det 6 gange i minuttet. Ja, han har været rundt på. Ej, så har du slået min rekord nu. Jamen, det har hun fandme hjulpet med for. Jeg kan godt se, hvad den her blyant skal bruges til lige om lidt. Tak. Jeg kan godt se, hvad den her blyant skal bruges til lige om lidt. This is you, this is blyant. Ja, det er fandme gulgrønt, det der. Ja, sådan er det. Hey, en af jer, der kan få hovedet i den her på 10 kroner. Fanden på det. Nej, du har den med. Det var godt. Du kan gøre det. Du kan få hovedet den. Jeg skal ikke ud. Okay, det var det godt. Prøv at gøre det igen. Vi kan lege The Magic Ball. Og den bevæger sig helt ud. Og den plads. En grøn til. Du kan også se Carsten, selvfølgelig. Og knald Carsten. Er der ikke noget, der hedder liderlig ånd i glasset? Hvordan er det? Du var liderlig ånd. Kæft, det er en stjerne matematik-tim, det her. Det er jo ikke en skide, man. Det gør vi sgu aldrig. At tælle og systematisere. Det er sgu. Så har vi... Kom ud af vinduet, Karl. 2 girls after one girl. Karl, prøv at kigge ud af vinduet. Tulle. Er det faktisk det der? Det kan vi godt have kommenteret. Så vi tusser. Vi tænder på det. Og så bliver det ikke noget op. Tænder på det. Tænder på det. Ja, det gør vi. Tænder på det. Nå, det er ved.
Kết quả. Fuck. Det gjorde hvis det var live. Rammer lige øjet eller et bolle. We like do not throwing with that ball. Kastefri. Fordi du er helt fantastisk til at kaste. Det må man sige. Ja. Det er ikke fordi, de sidder lige sådan i hovedet, hvor det er. Efter du rammer helvede til. Så rammer roden godt. Carter, her er der en saks. Vil du have sådan en op? Jeg er bare kastet. Her så kan Kraft du... med jer, kan du mand. bruge den, Carter. Det er kaste med. Carter! Nu kan en kaste en saks og kaste med. I got a pinky one. Det kan man godt kaste. De kan altså så bare der. Det er da fandme de her kopimaskiner, nej, der fandme det er over det. Hey, ja, hey, ja, hey, ja. Ej. Hey, ja. I'm coloring this freaking thing. Hold op. Sikkert over noget kunst. Ja, Det er udført. det er... Carter, her er en saks. Hvad er det, den siger, hvad gør det var? Åh, dobbelt. Ej, nu vil jeg altså også kaste et eller andet. Jeg har skrevet lav på min taske. Det er Kasper. Kasper. Det er Kasper. Og så forkert mig. All the things that's ready. Det er Okay. Lars. Det var ikke meget, jeg klarer sig til. Nej, det er der på tørrevinger, det er der brune noget. Nå! Det er ikke det. Kasper. Hvad laver I? Hvad laver I? Ja. Ej, det er bedst som det. Nå. Ej, pas nu på. Det er så. Det er så. Det er så. Det synes jeg ret, det er Nå, så går jeg bare hjem.